Hej folkens. I dag tager vi et kig på vores allesammens farmand, Unlawful Dishwasher. Gid han gav dem gratis, er vi for sjov. Vi skal rangere alle hans nuverende videoer på den originale, fænomenale tierliste. Vi har følgende ranglistelser. Dræb mig F, D, C, B, A, S og de gudelige. Lad os bare se at komme i gang. Men allerførst, inden vi begynder, skal I huske at hoppe og lege i søvne for hyggens skyld, Don. Okay. Lad os starte med hans nyeste video. Den nyeste, mest raffinerede og top-tier video ifølge min mening. Vi starter listen godt ud i dag med en gudelig video fra Far Power, Tid til næste, Michael Wachowski, Obinomi. En vældig fin og udmærket engagerende YouTube-shorties. Jeg tænker en A-tier altså fra os alle sammen. Næste i køen er Planetest Ali fra Humor, Chiv Memes Zoom Al Fail Amfi Shorts. Denne video er en short af hans anden video. Meget god video med godt plot twist, vil se om og om igen og om og igen. Tak. S-tier. Godt så. Den normale videoelse af Planetest er os-tier. Okay. Mine små rollinger. Hvis I synes, videoen har været sjov indtil videre, så husk at subscribe til Vindrue Munkens YouTube-kanal. Vi pumper videoer om de nyeste og hotteste emner ud hvert år, dag, måned, uge, dagsgryn, frø. Næste. Epic Boat Fail Shorts og Boat Test video. Videoen handler om det dramatiske emne om både, der går i stykker. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Hjælp. Er. S-tier. Pikant Ost Tutorial. Gudelig. Mammut vs. små børn. Mammut vs. små børn i tabs er det episke showdown, du aldrig vidste, du havde brug for. En kæmpe pelsklump på størrelse med et parcelhus mod 5-10 små mennesker, der ligner børn på sukkerchok. Mammuten brøler, tramper og kaster med halflings, som om de var våde karklude, mens de små tosser kaster sig i slow motion mod dens ben og prøver at vælte den som en meget sur elefant på speed. Det er dybt taktisk, voldsomt fjollet og fuldstændig vanvittigt. Det perfekte kaos, hvor fysikken har opgivet og seerne griner, så de får ondt i mave. Velfortjent S-tier. Næste. Andrew Survival Guide. Virkelig godt. Gudeligt. Mr. Lester Fortnite Giveaway. Police Called. Hvor er giveawayen? Jeg er meget ked af det. Politiet kommer ikke. Rangering A. Okay. Speedrunning Minecraft Creative Mode. Vindrue Approved. Rang nummer C. OP Hog Cycle Deck. Clash Royale er sjovt. Godt dæk er rimeligt godt, og jeg brugte det og vandt om og om igen. Okay, gutter og gudinder. Det fuldfører vores tierliste for nu. Men heldigvis bliver Unlawful Dishwasher ved med at uploade gode videoer, og jeg tænker, hans karriere lige er begyndt. Like, hvis jeg skal lave endnu en om et år med alle hans nye videoer. Så er der ikke mere at sige. Vi ses i næste video. Farvel.